i dag været så heldig at få lov til at åbne min gode ven, Merns' Reward. Han sluttede altså... her kan jeg se, hun har stået lige dernede og kigget på mig nede på gulvet hele tiden. Jeg vidste bare lige snart, at jeg ville begynde introen, så vil hun hoppe op, for fuck's sake. Men jeg, som sagt, min gode ven Merns, han sluttede altså Elite 2, mener det var. Det får vi i hvert fald senere, her var inde på SharePlay, jeg skulle åbne hans packs. Og han har givet mig lov til at åbne dem for ham, så det synes jeg er pissefedt. Så skud til ham, der er selvfølgelig link til både hans Twitter og hans Twitch nede i beskrivelsen. Ikke han streamer særligt tit. Velkirks. Kraus, kom nu bare i gang med at åbne de skide pakker, altså du er så slow, det er helt vildt, jeg får spat, man. Men hey, når han en sjældent gang gør, så ved I det i hvert fald nu, hvis I går ind og følger ham. Så vi er altså inde på SharePlay her, som vi kan se. Og vi skal selvfølgelig lige have, vi skal selvfølgelig lige have Merns' hold frem hernede, altså sub til Opinji. Og det må man altså aldrig glemme. Man skal aldrig glemme sub til Opinji. Vi kan se, hans hold her er faktisk rimelig decent. Jeg ved ikke, hvad han kører in-game. Det kan jeg ikke lige lure mig til. Jeg vil ikke begynde at prøve at komme ud og gætte noget som helst. Vi kan så se Oblak på mål, Varane, Militao, Tillis og Walker nede i forsvaret der. Så er det, han har, oh, jeg rater altid en, der har Solar på sit hold. Det rater jeg altid. My man, Chelsea-legende. Så har han altså Philippe Andersson, Mahrez, De Bruyne og Ndidi, og så også Mane op foran. Så det er altså et rimelig fucking stabilt hold, og han sagde til mig, at vi skulle tage de Tradable Awards. Det er altså en pakke med sjældne spillere og en sjældent guldpakke. Så det er altså bare det, vi hopper ud i her. Det er det, man får for at slutte rang 3 i, men det er 3. division, han ligger i, Division Rivals, det kan jeg ikke lige huske. Men igen, vi åbner selvfølgelig bare lige hurtigt dem først, inden vi går til Food Champions pakkerne. Og vi åbner altså den første her op. Så jeg har stadig lidt svært ved at se på pakkerne nogle gange, om det er et board, eller om det er en walker, eller hvad det er. Så lad os se, hvad der sker. Det kunne godt ligne en... Det kunne så ikke ligne et board alligevel. Nej, jeg får altså Bellarabi her i første pack. Ikke lige frem det bedste. Fair nok. Bellarabi, Keta og Kyprian der. Ja, det er ikke ligefrem det bedste, så vi hopper sgu egentlig bare lidt elegant videre. Til en pakke med sjældne spillere. Igen, 50 kubpakken mener jeg, det er. Igen, det kan sgu kun gå op fra Bellarabi der. Det, jeg synes også, det ligner et board, det der faktisk. Jeg kan se, når der er et stort lys på Varane der, eller ikke Varane, på Van Dijk foran, og det er der altså også. Det er faktisk en walkout endda. Aldrig virkelig. Det er godt nok ikke ligefrem den bedste walker. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvor meget han går for den spiller der. Men hey, altså, et walker er en walker. Det kan man sgu ikke klage over. For så aldrig virkelig. Voland, ja, faktisk. Well, okay, resten af pakken er der sgu ikke sådan særlig meget at komme efter der. Så gemmer vi bare i kluden. Og videre til næste pack. Ja, og videre til næste pack, siger jeg. Vi skal jo faktisk videre til Food Champions Rewards'ne. Let's go her. Vi kan altså se, han sluttede. Ja, jeg havde ret Elite 2. Det er altså ikke dårligt. Af en spiller som Merns, altså jeg mener, det var 25, eller var det 24, jeg kan ikke lige huske det helt præcis. Vi kan altså se, at vi får her tre player picks, en Team of the Week pack, en 100k pack, 100.000 coins, mine damer og herrer, så ja, selvfølgelig automatisk kvalifikation til næste weekend league. Det er altså ikke for sjov, de packs der. Vi starter selvfølgelig bare med at lægge ud med spillervalgene her. Merns kommer til at skrive til mig lige hurtigt over Facebook, hvem af de her, jeg skal vælge. Og den første her, okay, en Schmeichel 85, det er ikke... Så ringe igen. Der er jo nogle Team of the Week-spillere, vi langt hellere vil have end andre. Blandt andet sådan en som en Lewandowski, Harry Kane for eksempel. Kasper Schmeichel er lige lidt under det, men hey, det er en fornuftig start i hvert fald. Og den start, den ser så ud til at blive rimelig hårdt smadret af det næste player pick her. Jeg ved ikke engang til, hvem jeg vil vælge her. En McKinney, skriver Merns. Okay, fair. Jeg vil måske have taget McGinn, men det er måske også bare fordi, jeg sådan rater McGinn helt vildt højt. Skral, skriver Merns til mig over Facebook, og det har han pænt meget ret i. Vi tager næste player pick her, kom så, yay. Så er det nu, der skal ske noget. Og okay, en Jorginho, Wijnaldum eller en Pjanic. Holy shit, dude. Okay, det der, det er insane. Det er eddermame et vildt player pick. Ham gad jeg. Jeg vil godt have liggende som untradable i min klub. Okay, let's go. Det er altså mere end godkendt, det der. Og så har vi altså lige to packs med, vi også skal have åbnet her. Den allerførste, det er en jumbo-pakke med sjældne. Som sagt, 100k-pack. Det er ikke lige her, man forventer, at der skal komme noget stort. Det er selvfølgelig Team of the Week-pakken bagefter. Men der må selvfølgelig stadig gerne komme noget. Igen, jeg kan se det der store lys, der er på Van Dijk's hoved. Så Monika, det kunne være i hvert fald et board her. Det er det også. Tyskland starter vi ud med højre midt. Og hvad fanden kan det være? Og det er en Serge Gnabry måske. Det må det skulle være. Okay, jeg aner faktisk ikke, hvor meget Gnabry han går for. Men jeg kunne forestille mig, at det ikke er lidt i hvert fald. Rigtig godt kort, god liga, god nation. Han har det hele. Og så scorer han 4 mål mod Tottenham.
ja, hvordan kan man ikke være glad for det? Tjek bare lige hurtigt på Foothat her. Han går for 25k, eller 24k er det så. Ved du hvad? Det er faktisk fornuftigt. Det er ikke så slemt igen. Jeg går lige hurtigt videre igennem resten af spillerne her. Ja, okay, der var sgu ikke lige noget. Der lå ikke lige et eller andet specielt herovre i dubletterne og gemte sig. For en Arnhold ved jeg ikke, det kunne måske godt være, han gik for noget. Anyways, det må Mørens sidde og rode med, hvis han er de her transferlisten, og gemmer resten i klubben. Og så hopper vi altså videre til the motherfucking team of the week pick. Tre spillere fra ugens hold. Hvis vi får en walkout, så er vi nærmest garanteret, at det er noget godt, sagde Mørens, jeg har snakket om i går på Discord. Så come on, EA. Show us some of the good stuff. Åbner altså op her den første team of the week pakke, jeg prøver at åbne her. Og det er altså England. Det angriber The Hurricane. Let's go. Det er my man 90 plus Harry motherfucking Kane. Holy fuck, det der er sindssygt, dude. Det er legit den ham eller Lewandowski, man vil have. Jeg aner ikke, hvor meget han går for, men det der, det er sindssygt at pakke ham. Og det kan være, at vi har noget lækkert liggende i de to resterne nu. Holy fuck, var det der vildt der. Jeg ved godt, det ikke er mine egne rewards, men stadigvæk. Det der, det er så hype, fordi sidste gang, jeg åbnede rewards for Mørens, der var det bare trash, det jeg fik. Det der, det er så lækkert at se. My man Harry Kane. Og vi har altså også en... Okay, vi har altså meget... Maynard. Oh well. Harry Kane, let's go. Så er altså bare spilleren til transferlisten her, som vi kan se. Er vi legit pækker Harry Kane? Skal vi lige se, hvor meget den mand han går for. Harry Kane. Hvis han overhovedet... Jeg ved, at der er nogle af Team Freak-spillerne, der faktisk var blevet extinct. Han går for 143k. Så alligevel vildt, at han fans rated info om kun går for 143k, men det er selvfølgelig på grund af hans pace. Men stadigvæk, goddamn, det var, Den er jeg rigtig godt tilfreds med. Det håber jeg ikke kan se på mig. Well, det var fandme ikke dårligt, det der. Vi har altså også dog lige min egen reward, som jeg også lige skal have åbnet. Der er ikke noget Team of the Week pack eller noget i denne stil, desværre, I wish. Men jeg slutter altså selv rang 2 i Division 5 Rivals, så altså, det er jo faktisk... Ja, det er jeg sgu egentlig rimelig tilfreds med, og vi kan jo se her, vi kan vælge mellem 44.000 coins, som er rimelig mange coins faktisk. Det er faktisk en rimelig insane. Vi kan få en 50k pack. Og hej Kjær, du rammer rimelig meget, altså jeg optager lige du. Vi kan se her, så en 35k pack, og noget vækker vi noget, fik sagt. Og så har vi altså mulighed 3 her, det er to megapakker, to pakker med sjældne spillere. Det er sådan et, ja, spørgsmålet er, hvad skal man vælge imellem at åbne her? Men jeg tror altså, jeg går med den her, den midterste her, fordi så får man rent faktisk noget, man kan sælge, kan man sige. Fordi det er sgu lidt kedeligt at tage coins, og hvis jeg tager de untradeable rewards, ja, så bliver jeg bare ked af det, hvis jeg får noget, jeg sådan kunne have solgt for rimelig mange coins. Så vi går altså ind og åbner dem her igen. Jeg har ikke de største forventninger til dem, men altså, hey, why not? Vi har så den første megapakken her, 35k pack. Let's go, lad os se, hvad EA har at byde på her. Lad os se, om vi kan tyde, om det er et board. Det, igen, jeg har lidt svært ved at se nogle gange. Jeg tror ikke, det er et board, det der. Det kan jeg i hvert fald ikke lige se, om det er. Og det er det desværre ikke. Det er altså, og det er Matip. Okay, jeg skulle lige til at sige, jeg tror, Matip går for noget, men så alligevel ikke. Tror jeg faktisk ikke, han gør overhovedet. Desværre, Paredes får vi, kunne måske være noget, det ved jeg sgu ikke, I får over. Daniel Marlin har hans inform på mit hold, sindssygt kort. Ellers, nej, okay, der var sgu ikke rigtig så meget der. Hvis vi lige sælger det her, og ham her der. Og det var sgu da egentlig nogle lune, tror jeg, det der. Fuck, de er fede. Dem gemmer jeg. Fair? Okay. Og så har vi altså den sidste pack her, 50k pack. Kom så, EA. Jeg forventer ikke det største, men bare lige et eller andet godt. Bare lige en lille bitte spiller. Vi kan se, lyset der er meget lyst. Så ja, det er i hvert fald et board, det der. Brasilien starter vi ud med. Målmand. Oh, Barcelona. Fuck, man. Okay, det er Neto. Det er Neto. Jeg ved ikke, om Neto går for noget. Jeg kunne forestille mig, at han var i hvert fald ikke kviksel. Det er ikke det, jeg tror på, men nu må vi se. Jeg går lige ind og søger på ham her engang på footbend. Han går for 8,4k. Det er faktisk fornuftigt. Det er jeg ikke super utilfreds med. Det tager jeg sgu gerne. Jeg troede lige, at det var en Alisson. Det havde jeg eddermame gerne taget, fordi det havde været bedre, end hvis jeg havde valgt coinsene for eksempel. Det var det her så ikke. Så... Moral of story, det er, at du skal bare vælge coins fremover. Men så igen, det er sgu meget sjovt at gøre, at åbne hvad hedder det, tradable rewards. Så ja, en Neto, det er ikke dårligt. Så længe jeg i hvert fald bare fik et eller andet, der gik for noget, fordi hvis jeg bare havde fået en 2 fish rated spiller igen, så havde det eddermame været trist. Oh well, det var faktisk det for de her rewards her. Vi kan se mit hold her. Jeg skal til at spille Weekend League i morgen igen. Forhåbentlig igen kan jeg give det nogenlunde chance, og rent faktisk ikke bare
quit efter et par kampe. Og hvis det er, at det bliver fornuftigt, så kommer der en recap-video ud, fordi det var der eddermed mange af jer, der gerne ville se mere af. Så det håber jeg, at jeg kan få lavet til jer, men nu må vi se, hvad der sker. Men ja, udover det, så var der altså ikke mere at komme efter i den her video her. Igen, sindssyge rewards, vi får åbnet til Merns. Det er jeg super, super tilfreds med, og det kan jeg love, for han også selv var. Han var virkelig, virkelig glad, så det er bare perfekt. God start på dagen. Nu vil jeg så få sluttet videoen af her, for jeg skal virkelig i bad, fordi det her hår her, det irriterer mig virkelig meget, for det står ud til alle sider, jeg bliver ved med at sidde og at tage det ned sådan her. Nu skal jeg fandme bare have et bad, fordi de der rewards, de var filthy. Okay, ja, Kiara hun kom op og protesterede over, hvor shit den der joke var. Du skal ikke sige, at mikrofonen væk, hallo, jeg sidder og snakker. Skal vi sige farvel, Kiara? Skal vi sige farvel? Få nu bare afsluttet din dumme video. Du har allerede trukket den langt nok ud til at få den over 10 minutter alligevel for fuck's sake. Men ja, mere der så kan sige end tusind tak, fordi alle dem alle sammen. Hvis I har en nyt video, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, sige mere. Og vi ses.